I aften er vi ikke i studiet. Vi er i midten af hjertet af kongens inderste København. På Citizen foran mig sidder der 150 mennesker. Og det er imponerende i et lokale, der er så lille, som det her lokale er. Det kan ikke være lovligt, lad mig sige det sådan. Vi har nogle af de bedste gæster, vi nogensinde har haft, og det er egentlig ikke lige underligt, for det har vi hver eneste gang. Alt det og intet mindre i Brian Mørk Show. Og lad os bare give os et kast med dig og møde vores allerførste gæst. Giv en kæmpe stor hånd til en trokker. Giv ham en hånd. Velkommen til. Goddag. Sid ned. Jo, tak. Velkommen til dig. Der snød jeg dig kraftedeme. Ja, det gjorde du. Jeg føler mig snydt. Du gav mig ikke... lytterne kan jo ikke høre det, men jeg prøvede at give dig hånden, men så gav du mig... hvad kalder man den? Ja, det kalder man idiotfjol. Altså, det... ude på restpladsen er sådan, hvis man altså jo i trokkermiljøet, altså hvis man hopper på den der, det er lige i bødekassen. Nå, men det er, jeg føler bare også tilpas ydmyget nu, kan man sige, ikke? Hvad havde den rette respons været? Hvad skulle jeg have gjort for at være en cool trokker? Ja, du skulle enten have betalt i bødekassen. Ja. Jamen det er faktisk det vi plejer at gøre. Og ellers så er der jo plan B eller sådan løsning nummer to. Aha, og det var, hvad er det så? Ja, vi har så ikke, altså vi har kun én gang eksekveret den. Oh, ja, men ved du hvad det er? Jeg ved godt hvad det er. Aha. Vil du afsløre for os hvad det er, den anden løsning? Det må jeg ikke så længe, at sagen stadigvæk er baseret. Skal vi starte med at få dit navn? Jo, det kan vi godt. Jeg hedder Tony. Tony? Ja. Tony. Ja, det hedder jeg ikke, men det er et navn man får tildelt når man bliver trokker. Så kan man skifte gratis. Aha, hvad hed du før? Der hedder Jonas. Jonas, men nu hedder du Tony... Jeg hedder Tony. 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 Nå, jeg er Tony Jønsson. Tony Jønsson? Tony Jønsson. Er du fra Sverige? Nej. Nej. Og nogle gange, når jeg skal hjem. Men så ved du, hvor længe har du været trokker? Jamen, det har jo snart været i 18-20 år. 18-20 år, simpelthen? Ja. Og så ved du vel alt om lastbiler og den slags, skal jeg strække? Nej, ikke alt. Altså, ikke alt. Men jeg ved meget om logistik, og sådan komme fra A til B og udføre en opgave, og ligesom få en opgave, og så bagefter udføre den, og så... Det er meget sådan, har du udført den, eller har du ikke udført den? Der er noget her, der er her. Det skal ikke være der mere. Det skal derover. Mm-hmm. Det er dit job. Det er mit job. Mm-hmm. Det er Tony, der står for den. Det er mit slogan. Må jeg spørge, hvad er det, du kører i? For jeg kender jo navnene på alle lastbiler. Men gør du også det? Jeg kender ikke navnene på alle lastbiler. Hvad kører du i selv? Min hedder Richard. Jeg ved sgu ikke, hvad folk kalder deres lastbil. Nej, ved du, hvad mærke lastbil er? Nej. Nej, det gør du heller ikke. Men altså, ved du hvad? Nej. Hvem spørger? Altså, ud over mig? Nej, jeg er jo dig, men hvem spørger? Hvem har du nogensinde, når du har bestilt en pakke, vi kan sige med GLS... Det kan være en t-shirt. Det kan være en t-shirt. Som du havde sendt tilbage og fået igen. Ja, ja. Bare det en anden størrelse. Det kunne du sagtens være. Spørger du lige, når du har skrevet under, og han er ved at løbe ned ad opgangen igen. Råber du så? Undskyld, jeg er på styr. Men hvad er det for en lastbil, der har fragtet den her t-shirt? Ej, det gør jeg faktisk aldrig. Det vil give dig fuldstændig ret i. Nobody cares. Men du har kørt i den i 20 år. Jeg tænkte, du måske havde en anelse om, det var en Volvo eller en Scania. 18 år. 18 år, altid også. Det var 18-20 år, ligesom i 40-20 år. Det var ikke 18-20 år, det var bare 18-20 år. Præcis 18 år i dag. Jeg har faktisk haft jubilæum. I dag har du jubilæum i dag? Ja, det er derfor, jeg er fuld. Jeg ved ikke, hvad man siger om branchen. Hvad? Jeg vil gerne høre meget mere om... helt pudsigt... Du kan bare spørge. Jamen, der var jeg er jo kommet ind i et talkshow for det samme. Da jeg var dreng, der troede faktisk, at jeg skulle være trokker. Det var min største drøm overhovedet. At blive, efter jeg har set filmen Convoy, tænker jeg skal være... Har du set filmen Convoy? Nej. Nej. Kan du komme med et resume? En masse mænd kører i lastbil på tværs af USA. Meget spændende. Vi har en anden gæst, som umuligt kan være mere spændende end det her selvfølgelig. Men så vidt jeg husker, var han menneske. Ja, menneske. Han står lige derude. Ja, det er fuldstændig vanvittigt. Han er i gang i noget sms-linje. En menneskehandler i et show. Vær så venlig at give en kæmpe stor hånd til en menneskehandler. En menneskehandler simpelthen. Velkommen til. Sid ned. Mange tak for det. Goddag. Hej. Må vi godt starte med at få dit navn? Jeg hedder Slubbert. Slubbert. Slubbert, er det et efternavn? Ja. Ja, hedder du til fornavn? Der hedder jeg Per. Per Slubbert. Per Slubbert, ja. Velkommen til. Tak. Ved du hvad, jeg har lige fået at vide, at du er menneskehandler. Jeg er menneskehandler.
Umiddelbart lyder det jo næsten, som det ikke kan være rigtigt, at du er menneskehandler. Jo, der bliver handlet, ja, der bliver handlet masser af mennesker i øjeblikket. Jeg handler 25 om dagen i øjeblikket. Hold da kæft. Ja, det er dejligt. Det går godt om sommeren. Jamen er det ikke, og nu er jeg jo ikke ekspert i menneskehandel, men jeg synes, at det slår mig som værende altså en helt grotesk ulovlig handling, er det det? Hvad? Ulovligt? Nej, det har jeg ikke erfaring med. Det. Jeg er da aldrig blevet stoppet i det i hvert fald. Der er aldrig nogen, der har sagt noget til mig, Og hvor længe har du været menneskehandler? Det har jeg været i, ja, lige så længe jeg kan huske. Altså, min far var menneskehandler, og min bedstefar handlede mennesker. Vi har der ligget til familien altid. Og handle og købe ting, sælge igen. Det har vi slået os op på i flere årtier. Og hundreder faktisk, at vi handlede mennesker. Må jeg spørge mig? Ja, det kan du tro, du må. Hvis du er 25 om dagen, er det normal arbejdstid, eller hvordan der? Fordi det er en hver 24 minutter, eller sådan noget. Det er en hver 24 minutter, 8-14. Jeg handler mest, jamen, ja, det er jo også, altså, man kunne jo handle hele døgnet, jo. Jeg sælger jo de fleste på laurits.com, hvor jeg slår dem op. Ja, ja, ja. Ja, og så kan folk gå ind og byde, og så tager jeg et billede af tænderne, og så ser vi, hvad der sker. Jamen, nu er jeg interesseret i det her. Ja. Hvis man skal købe et menneske. Ja. Der er jo forskellige... Det kan du godt. Så er det hos mig. Der er forskellige kategorier af mennesker, jeg forstår, ja. Ikke? Ja. Hvad gør en person dyrere end en, der ikke er dyr? Jamen, det er jo først og fremmest, så kigger vi jo på sundheden. Det er jo tænderne, man skal kigge på først og fremmest. Ja. Så sunde skabninger, de er altid meget værd. Så har vi gode erfaringer med kokke. Ja, det er kokke sælger åbenbart i øjeblikket. Uh-huh. Kokke og livredder. Der har vi solgt mange af. De går som bare brød her om sommeren. Alle vil have, alle vil have en livredder derhjemme. Ja. Det er meget populært i øjeblikket. Så det er jo så inden for professioner, så er der jo også mennesker, som jeg... Altså, der er jo for eksempel... Der er jo folk fra Tilst. Det er også, de er høj kurs. Ja, det er stort. Det er stort. Man skulle ikke tro det, men folk fra Tilst, er du fra Tilst, så kan du altså indbringe en god pris. Jamen, hvad er en god pris? Hvad koster en god person med gode tænder fra Tilst? En god person? Ja, men det er jo altid, hvad folk byder på. Men jeg plejer på laurits.com, der sætter jeg dem altid til omkring 500. 500 kroner? 500 kroner, ja. Jamen, er det ikke... Det er startbuddet. Igen er jeg ikke ekspert på det her. Det lyder ufatteligt lavt. Så du mener, man kan sælge dem dyre? Jeg kunne forestille mig, man kan sælge mennesker dyrere end det der. Ja. Men hvad er det, du ikke forstår ved auktion? Du kan ikke bare sælge et Rolex-ur til 2 kroner, og så er det det, den går til. Nej, det er rent nok, det er jo startprisen. Markedet sætter prisen. Det er markedet, der sætter prisen. Okay, ikke? Man sætter en startpris, og så er der folk, der går ind og siger, det er en for tids, det gider jeg ikke have. Men lige så snart der er andre, der er interesseret, så bliver de pludselig også interesseret. Ja, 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 ja. Så byder de højere, så byder de andre højere, og lige pludselig, så har du solgt hele tids. Men hvad er så en god pris? Hvad ender den på? Så ender den vel op i en... ja, det kan være alt fra 2300 til... til omkring det. Jeg tror, det dyreste, vi har solgt, det er omkring 10.000. Det er kraftedeme billigt for et menneske. Ej, det er ikke billigt for et menneske. Altså, 10.000 kroner, det er sådan en middelpris. Der er selvfølgelig også dem, vi sælger for 25.000 og 30.000 også. Og sådan noget. Så køber man en menneske, og så har man det menneske i cirka en halv time, og så leverer man det tilbage igen. Ah, okay, nu forstår jeg. Ja. Ja, ja, jamen, nu forstår jeg bedre, hvad det går ud på. Ja. Du sælger ikke mennesker som ejendele, du lejer dem. Er du en manager for forskellige... Jeg lejer dem ud, ja. Ja. Det er lidt noget andet. Så det er ikke egentlig slavehandel, vi snakker om? Jo, de er slaver i en halv time. Det er de. De er slaver i en halv time, og så kan de altså stå der og fortælle jokes, eller hvad de nu laver. Sådan en slavehandler har jeg også haft. Har du haft sådan en? Ja, det har jeg faktisk. Som, ja. Ja, ja, det er rigtigt. Så du er mere en manager og en booker, kan man næsten sige, ikke? Ja, det gør jeg også. Ja, ja. Ja. Og det har du simpelthen gjort i hvert tid, siger du, du har gjort det? Det har jeg gjort i en menneskealder. Og dine forfædre har gjort det også? Og mine forfædre også. I hundredvis af år. Siden middelalderen har vi solgt mennesker i en halv time. Til forskellige shows rundt omkring. Lad os gå tilbage til middelalderen. Ja. Hvilken slags mennesker lejede man ud i en halv time i middelalderen? Jamen, det kunne jo være alt lige fra ridder, gøjler og den slags, der kunne komme og optræde for kongen eller herremanden, eller hvem der nu fandtes på den lokale borg. Ikke? Ja. Så fandt man en god landsbytorte der i blandt alle, og så gjorde man det menneske klar, og så sendte man den ind. Og så galt det jo altså op for dem, og jeg har været en halv time hos herremanden, og gik det godt? Jamen, så fik jeg jo min betaling, og gik det ikke godt? Jamen, så mangler vi jo det menneske i verden jo. Så. Jamen, det er jo en branche, I har været i generationer. Ja.
Om det kan man jo ikke sige om dig. Er det en slægtsfirma, I har? Nej, overhovedet ikke. Min far, han arbejder ude i Bonbonland. Nå for hulen. Ja. Hvad lavede han der? Vel, der arbejdede han. Man kan ikke bare være der hver dag uden arbejde. Nej, det er rigtigt. Han prøvede i en uges tid, men altså, det går... Jamen, det kan være, at jeg skal spørge mere specifikt. Hvilken slags arbejde havde han i Bonbonland? Jamen, det var ham, der stod og lavede slikpinden. Han stod og lavede slikpinden? Ja, nogen skal lave dem. Altså, det er ham, der stod og kastede mobber over den der krog der. Mens der stod børn og rov og råd og skræk, eller sådan. Så din far levede af at kaste... Det var mest mig, men det var fordi min far ikke gad at snakke med mig. Så din far, han levede af at kaste slikpinden hen over en krog, mens børn skræk, der var dig? Jeg siger, du som har Brian Mørk Show podcast. Man kan leve af alt muligt. Altså, så lavede han slikpinde i Bonbonland. Har du nogensinde hørt om noget, der er mindre dumt end det eller hvad? Bonbonland, de laver jo slik jo. Ja, det er jeg klar over. Det er pisvarmt, sådan noget bolsjemas der. Det kaldte de ham i øvrigt også. Hedde han Mads? Han hed Leif. Men ham der var før ham hed Mads, og de synes det var næsten synd at give slip på den show. Ja. Hvad lavede din mor til daglig? Min mor? Ja. Jeg er fra en regnbuefamilie. Nå for søren. Ja. Hvad betyder det mere specifikt? Det betyder, at min mor, hun var sygeplejerske. Og min far arbejdede i Bonbonland. Ja. Og så spiste vi meget regnbueis. Om det var ikke det, jeg troede, regnbuefamilie var. Nu skal jeg fortælle dig, hvad jeg troede, regnbuefamilie var. Hvad troede du, det var? Jeg troede for eksempel, at det kan være, at du havde en far og en til far, så du havde to fædre. Ja, nogle gange en halv time sted. En halv time, ja. Som trokker, hvad er det ved trokkerlivet, der gør, at hvad er det, der har trukket i dig til at være trokker? Jeg tror måske, det er magten. Det er det der med at være sin egen chef, selvom man i princippet har en. Altså det der med... Husk under... Jeg er ikke så god til engelsk, vel, men altså... Husk under tell you what to do. Ja. Det er så godt nok arbejdsplanen hver morgen, men der... Jeg er min egen, jeg er en landevej. Altså, jeg bestemmer mig selv. Jeg bestemmer mig selv. Altså, det gør jeg jo ikke, men altså, jeg min chef kører ikke med. Han kører ikke med. Altså, så det der med at være alene fra A til B. Ja. Det er det, at man kan høre noget musik, man kan sidde og snakke med kolleger i øresneglen der. Bare det, at chefen... Nogle gange tror jeg måske, at chef det er mere en visuel ting, end det egentlig er en praktisk ting. Ja. Fordi ud af syne, ud af sind. Ja. Jeg kan næsten spørge, har du en chef? Det er ligesom med kællinger. Det forstår jeg ikke. Hvad mener du med det? Hvad tror du, jeg mener med det? Jamen, hvad hulen kan du mene med det med ud af syne, ud af sind med kællinger? Hvad mener du med det? Og jeg skal lige se, om jeg kan få sådan en svejskærm på, så man kan se noget for den glorie, Brian Mark, han i sig. Altså ja, det er... Hold kæft, mand, altså... Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvad du mener med det, hvad hulen... Har du aldrig hørt om storbæltsreglen? Nej, hvad er storbæltsreglen? Hvis der er en bro imellem... Så knipper du dem bare. Det er reglen. Og jeg var lykkelig, at de lavede... Det er derfor, vi glæder os så meget til Femer-forbindelsen, når det kommer... Ja, jeg flere sige, broer i det her. Den nye bro ude i Festtorvet, den gjorde altså livet nemmere, vil jeg sige. Sindssygt, mand. Det var sgu... Ja, det er sådan, hver gang der kommer en bro, så... Det er derfor, den hedder Festtorvet ude. Nå, men det skulle snakke om. Det er bare mere det der med, at når chefen ikke er der, så kan man forestille sig, at det her, det styrer jer selv, det her show. Ja. Men du ved sgu da godt, hvor den palle skal hen. Altså mig. Altså, jeg ved sgu da godt, hvor den skal hen. Jeg ved da godt, jeg ikke selv bestemmer. Men det er bare friheden. Det lyder lidt smule, som du har et anstrengt forhold til din chef. Har du jeg det? Jeg hader hende. Hvad er det, der er så frygteligt ved din chef? Ja, først og fremmest var det sgu da kønsskifteoperationen. Og så var jeg meget irriterende for dig. Ja, hvorfor ikke bare stå ved det? Du kunne være født som en mand, eller du kunne være født som en kvinde. Ja. Hvad var hun født som en mand, simpelthen? Ja. Og det var du imod, at hun ikke var enig? Hun ville gerne være en kvinde. Ja, det vil jeg kraftigt, man har håbet på. Han ville gerne være en kvinde. Hvad? Han ville gerne være en kvinde. Ja, det var det andet. Hvordan påvirker det dig på nogen tænkelig måde? Jamen, det er da bare lidt mærkeligt, det der med, at jeg kan ikke styre det. Og jeg har sgu altid klappet ham i røven. Så da han var en mand, var det okay at klappe ham i røven? Ja, det sagde han ikke, det var. Hvad har så ændret sig? Jamen, jeg synes altså, at der er ikke som sådan noget, der har ændret sig, udover at vi er blevet skilt. Men altså, jeg... Jeg sagde jo, jeg er fra en regnbuefamilie. Ja.
Men det, jeg vil sgu egentlig hellere snakke om jobbet. Det er det, jeg kom ind for 18 års jubilæum. Ja, ja, ja. Og det vil jeg også gerne snakke rigtig meget om. Jeg havde en sindssyg dag i går. Altså, og sindssyg. Det vil jeg gerne høre mere om. Men ikke lige nu. For jeg vil gerne høre fra slutter. Ja, det er dit program. Så fik vi da snakke om min far. Ja. Nu, når du så er menneskehandler på den måde, ja. Hvor mange vil du sige, at du har fast i din stald? Jeg har... Jamen, der kommer lidt ind og ud hele tiden, jo. Ja, ja, ja. Ja, så man kommer, hvis man vil handles med, så kommer man bare til mig. Jeg tager alle ind. Ja, alt kan sælges. Jamen, hvis du er en booker... Ja, næsten alt kan sælges. Jamen, hvis du er booker og manager, har du så også nogle kendte ansigter i stallen? Ja. Har du det? Ja. Oh, det er spændende. Ja, ja, ja. Det er skægt. Er der sjove historier om kendte mennesker og sådan noget? Ja, der er en del sjove historier. Jeg har jo for eksempel, solgt hende fra Den Store Bagedyst. Hvem er dem fra Den Store Bagedyst? Ja, hende der fra Den Store Bagedyst. Hende der fra TV MidtVest. Ja. Ja, hende der er vært på TV MidtVest nu. Hun har været med i Den Store Bagedyst. Hende har solgt til TV MidtVest. Hende med Kåbogen! Ja, hun udgav Kåbogen. Aha, ja, ja. Ja. Og så var der ikke nogen, der købte kåbogen, så tænkte jeg, hvem kan så bruge det til noget? Det kunne TV MidtVest. Ja, ja. Men kan du sige, er hun meget kendt, når du ikke selv kan huske, hvad hun hedder? Nej, det er jo, altså, men det er i den lave ende af de kendte, ikke? Aha. Så har vi også haft, hvem har vi haft inde over? Vi har jo haft Tina Lund, har jeg solgt en gang. Tina Lund? Ja. Hvem er det? Ja, Tina Lund, hende er med hestene. Hende med hestene, Brian. Hende, der slår hestene over fødderne for at få dem til at springe. Jeg ved ikke, hvem det er. Tina Lund! Jeg ved, ja, Tina Lund. Jeg ved godt, kraften er godt, hvem det er. Tina Lund! Hun har sgu aldrig skiftet køn i min fantasi. Ja, det har hun ikke. Nej, det har hun ikke. Nå, men hvem er den allermest kendte, du har i din stil? Det er kronprinsen! Ah, jo! Det kan da vel næsten ikke være rigtigt. Jo. Så man kan hyre kronprinsen i en halv time? Ja, han kan jo købe i en halv time. Til hvad, for eksempel? Jamen, han kan komme ud og danse. Eller han kan komme ud og spille Mikado. Han kan alting. Han gør altid, hvis bare prisen er god nok, så gør kronprinsen alting. Aha. Ja. Hvad koster det for kronprinsen til at spille Mikado? Det koster det samme som bruttonationalproduktet i Letland. Cirka. Men hvis han får det, så kommer han. Ja, ja. Og så spiller han Mikado. Aha. Ja, ja. I en halv time. Det er sgu meget spændende. Ja. Har du ikke selv lyst til nogle gange at gå ud og optræde for folk på en halv times tid? Jo, det har jeg også. Jeg har nogle gange må jeg jo selv springe til, jo. Nå, hvad er det for nogle gange? Det er, når kronprinsen ikke kan. Aha. Eller nej, prøv at ringe til ham og sige, har du lyst til at komme ud og spille med kampen? Nej, det kan jeg sige. Det har jeg ikke. Jeg kender ikke hans nummer. Jeg ved ikke, jeg er der ikke, men jeg råber ind af vinduerne på Amalienborg. Så nu! Hey! De har ringet, der er Mikado! Men så kommer I du vejen! Så kommer du ud i stedet for kronprinsen. Så kommer jeg ud. Men er du så klædt ud som kronprinsen? Jeg er klædt ud som kronprinsen, ja. Men det er ikke svært, når man tænker på, hvordan du ser ud. Fordi nu er det jo herinde, kan vi jo godt se. Alle publikummerne herinde kan jo godt se, hvordan du ser ud. Ja. Men lytterne derhjemme kan jo ikke se. Nej. Hvad vil du sige, den største forskel på dig? Det er højden. Du er ikke så høj, vel? Nej, det er jeg ikke. Hvor høj er du, hva'? Meget lille i forhold til kronprinsen. Jeg er omkring. Jeg er jo på størrelse med en lille pony. En lille pony. Ja. Ikke bare en normal størrelse lille hest. En lille pony. En mini hest. En mini hest. Hvor høj vil du sige, du er? Jeg er omkring, bare i centimeter. Men sidst jeg blev målt, der var jeg 47,8 centimeter. Det var meget lemt. Også en lille pony. Jeg er meget lille pony. Det var det, du sagde. Super fuck. Jeg ligger på højde med 6-årig eller sådan. Nej, det er en lille 6-årig, hvad? Ja, det er 20-årig centimeter. Det er jo ligesom den her sofa, jo. Og se, hvis jeg står oprejst nu, så når jeg kun lige med næsen til sofakanten, som du kan se her. Men det er jo ikke det eneste, der adskiller dig fra kronprinsen. Der er jo også noget andet meget åbenlyst ved dit ansigt. Ja, men altså, det er jo, at jeg blev opereret for et par år siden. Ja, og... Det var i forbindelse med... Ja, det var egentlig bare, fordi jeg havde lyst til at prøve noget nyt. Det var ikke forbindelse med en ulykke eller noget som helst. Det var bare... Det var, jeg havde lyst til at prøve noget nyt. Ja, Og så blev jeg jo opereret, så ligner en fisk. Jeg var ikke engang bare et fisk ansigt, men en hel fisk. Ja. Ja. Ja, det var derfor også, jeg var lidt svært ved at holde på mikrofonen, så vi jo nok jeg har jo fået fjernet mine arme i samme forbindelse. Og så fik jeg jo, implementeret skæld og gælder, som du kan se. Og det er jo lidt svært at udgive sig for at være prinsen af Danmark. Mindre man siger, man er Joachim. Ja. Når man mest af alt ligner en lille forhudlet abbor.
Hold da kæft, det er en vanvittig historie, ja. Må jeg sige. Jeg har aldrig haft en fiskemand i studiet før på den måde her. Men jeg må spørge dig, når du er ude på langtur... Jeg tror jeg godt, jeg ved, hvorfor han ikke kan få fat i kronprinsen, når han skal ud og optræde med Mikado. Ja. Han skal sige Mikadi. Mikadi? Nå, Mikado. Mikadi i aften. Mikadi på torsdag. Ja, præcis. Ja. Det er jo der. Han vi er på dus. Det er et brud af etikette. Ja. Jeg er gang op og slås med min farmor over at spille Mikado. Med din egen farmor? Ja. Hvordan kan det være? Der sad to børn på gulvet og spillede Mikado, og så røg vi tøjlerne på en anden over noget andet. Men det var lige over Mikadoen der. Ja. Kan du huske, hvad der gjorde, at I var nødt til at slås simpelthen med din farmor? Ja, det var en snak om arv. Og hun mente ikke, at jeg havde arvet derude sin efter hende. Men jeg vil gerne have tvært til at snakke om helt andet. Ja. Du havde en historie om din far, sagde du? Nej. Hvad var det så, du sagde? Det har åbenbart ikke interesseret dig. Jeg sagde, jeg havde en vanvittig dag på arbejde. Hvad skete i går, ja? Det er rigtigt. Hvad var det, der skete i går, der var vanvittigt? Jamen, det er dejligt, det interesserer dig nu. Men det kan selvfølgelig også være svært at koncentrere sig, når man sidder ved siden af en fisk. Det må du undskylde, jeg ikke lige fik markeret. Det er okay. Bare du jeg har slet ikke lagt mærke til det. Altså, jeg ser ikke køn. Nej. Men du havde en vanvittig arbejdsdag i går. Men det var fordi, jeg fik væltet 10 paller. Nej. 10 paller hvad? Det er 9 mennesker, der hed palle, og så en palle med lukket. Og så en enkelt palle med lukkenspapir. Men det var, altså, jeg synes bare, det var sådan lidt pushet. Altså. Ja, det er pushet. Ja. Var det på én gang, eller var det løbet af hele arbejdsdagen, du væltede 9 mænd, der hed palle? Nej, det var forskellige situationer. Ja. Men på hvilket tidspunkt, når du så vælter en mand på gaden? Nej, det gør jeg ikke. Hvad skete der så? Jeg arbejder ikke på gaden. Hvor kører du så rundt med din lastbil, han? Jeg kører ikke lastbil. Jeg kører truk. På et lager. Du har ikke spurgt det. Må jeg spørge, hvorfor kører du så tit hjem fra Sverige i truk? Jeg sagde ikke, at jeg kørte hjem i truk. Jeg sagde, at jeg kørte hjem fra arbejde. Ja. Du har ikke spurgt, hvad jeg var i weekenden. Det er rigtigt. Arbejder du som trukfører i Sverige? Nej. Jeg arbejder ude på et lager ude i Høje Torstrup. Ah. Jeg kører fra A til B. Siger du det? Og det er inden for samme lager, så vil jeg... B ligger meget tæt på A. Ja. Godt, at min chef ikke er der, men hun kan se mig hele tiden fra vinduet af. Ja. Men det gør det endnu mere spændende, hvordan du bare inde på dit lager kan vælte 9 mænd, der hedder Palle. Jamen, det var faktisk også lidt... Altså, nu siger for det lyder jo vanvittigt. Ja, de to af dem er så også kvinder, der har skiftet navn. men det er også fuldstændig meget... Situationen er jo situationen. Ja. Og det første, jeg spørger om, når jeg kører en person ned, det er jo, hvad hedder du, Palle? Og så ligger de bare sådan... og så tager det som et ja. Så jeg ved det kraftigt med ikke. Det er værst, men jeg er sådan lidt med lukkumskrullerne. Jeg ved ikke, om jeg har prøvet at tage sådan en der. Som en Palle? En Palle med lukkumskruller der. Nej, jeg har ikke prøvet. Jeg ved ikke, hvorfor han bar dem. Men han skulle vel ud og skide eller andet, og så der kommer sådan en palle med lukkumsruller, altså han har vel sex i favnet eller sådan, ja. så tænker jeg, giver ham kraften med lige et lift, altså så et dukotrænge til i højden, du ved. Ja. Jamen, så giver ham lige et lift, men så glemmer jeg bare, jeg er ikke så god til engelsk, the fox. Ja, gaffelen der, ikke? Gaffelen, the fox, de op i øjenhøjde. Nej. Ja. I hans øjenhøjde? Ja. Ja, og hans øjne sidder sindssygt langt fra hinanden. Nej. Hvad sker der så? Prøv at forestille dig en europapalle. Ja. Ik? Jeg prøver en europapalle, inden jeg husker, jeg forestiller mig. Ved du, hvad det er? Ja, må se. Nu, jeg har den. Hvad er det? Det er sådan en firkantet palle af træ. Modsætningen til hvilke paller? Du spurgte, hvad det var, og så forklarede jeg, hvad det var. En europapal. Nå. Så han kommer med 8 lukkumskruller lige i farven. Han havde 6 før, så han havde taget 2 ekstra, simpelthen. Ja, jeg ved ikke, om han greb dem. Jeg kastede dem. Jeg sagde, hold da kæft, hvis du alligevel skal skide så meget, hvor vil du så fra? Det er ikke endnu mere. Så kastede jeg 2 mere ud af ruden der. Jeg gav lige en fuckfinger. Ud af ruden i din truck? I nej, jeg er ikke ud af ruden. Altså, når jeg ser det, er det gennem ruden, men min hånd er ude af døren. Det er jo, men der er sådan et vindue i din gaffeltruk. Der er ikke en dør, men der er jo det der hul ude siden der. Har ikke på, som man siger. Jo. Ja, fordi det er der. Så han kommer gående med 6 toiletruller. 6 stykker. Så siger du, skal du kraftigt, så kaster jeg du 2. Jeg har altid 2 i hånden, når jeg kører jo. Jeg kører uden hænder, for at blære mig. 18 år. Så, og jeg kører truk i alle sammen. Og så kaster jeg dem til Palle. Han griber begge 2. Aha.
Men så er det som om, at der går det så galt. Jeg prikker simpelthen begge øjne ud på ham. Hold da kæft, med gaffeltrukken simpelthen. Ja, sindssyg situation. Så du ikke engang bare vælte ham, du gjorde ham også blind? Ja. Og det er jo en vanvittig dag, kan jeg forestille mig. Ikke? Jeg ved ikke, om han er blevet blind, men altså han døde jo af det, men så man kan ikke spørge ham jo, om han mistede synet. Så du har ikke bare væltet 9 mænd, der hed Palle, du har også dræbt en person i går. Ja. Ja, det er jo en vanvittig arbejdsdag. Ikke? Og lidt sjovt, og det er jo selvfølgelig ikke sjovt for de pårørende, eller for rengøringspersonale, men man siger jo det der med, at kroppen giver slip. Når man dør, så giver kroppen slip, ja. Og jeg tror, det var en god idé, at jeg gav ham 2 ruller ekstra. Det tror jeg. Ja, det lyder jo som en fuldstændig vanvittig arbejdsdag. Forstod du, at han sked rigtig meget? Ja, det får jeg godt færdig. Vi stod altså, men det var sådan en lidt sjovlig situation, men det var også lidt imponerende. Ja. Men det var sådan, at din kollega kan regne ud. Ja, det var det. Ja det var en kollega, ikke? Ja. Lad os kigge i kalenderen, du ved, ligesom vi plejer. Den 25. august tager vi til Odense, og nu siger jeg vi, fordi der er flere mennesker end bare mig. Det er nemlig i forbindelse med HCA, eller H.C. Andersen Spoken Word Festival. Hedder den det? Det ved jeg faktisk ikke, om den gør med sikkerhed. Men der er vi Brian Mørk Show sent om aftenen på noget late night, og nu kommer jeg tilbage til det der med vi. Det er nemlig mig i selskab med Michael Schødt og Ane Høgsberg, og specialklassens Kasper Gattrup, der laver Brian Mørk Show live. Så det er jo værd at komme og kigge på. Det er måske nok det sjoveste, der kommer til at ske den dag. Og der ved jeg ikke, måske kan du købe billet ind på HCA Spoken Word Festival, hvis det hedder det, hjemmeside eller på Facebook. Dårlig research af mig. I know, men jeg håber, vi ses der alligevel. Dagen efter, den 26. august, også i forbindelse med HCA Spoken Word Festival, hvis det altså hedder det, der laver vi Brian Mørk Show live igen på noget late night sen om aftenen. Og der er det sammen med Lasse Remmer og Mohammed Habane og Lars Udengård fra Kosmonauterne, som tit er med i Brian Mørk Show. Det bliver også helt utroligt fedt, men det ved du jo. Og der kan du også købe billet inde på HCA Spoken Word Festival, altså hvis det hedder det. Og så selvfølgelig tak, hvis du støtter inde på tier.dk. Og hvis du ikke støtter inde på tier.dk, så ikke tak, vel. Men alle jer, der støtter derinde og har lyst til måske at begynde at støtte inde på tier.dk, 1000 millioner tak. I kommer til at arve alt mit arvegods. Det er en ret voldsom gæld, men det vil jeg også gerne undskylde for. Men 1000 tak, fordi I støtter inde på tier.dk. Vi kunne ikke lave det her show uden jer. Helt oprigtigt og ærligt. Tak for det. Så i går væltede du 9 kollegaer og slog en ihjel. Ja. Ja. Nej. Men ligger de der stadig, eller er det noget, man kan komme og hente, hvis man er interesseret i at... Kollegaerne... Ja, selv noget videre, måske. Vi tager jo alt ind i butikken, jo. Jeg tror, altså, han sked godt nok en halv time, men jeg tror ikke, han gør det igen. Ah, men det kan jo ordnes, det kan jo fikses. Men min chef, hun kan kraftedeme overraske. Ja. Er hun til salg? Jamen altså, hun ligner jo umiddelbart en, der kunne være chef på et lær. Men så når hun tager herretrusen af, ikke? Så har hun jo fået lavet det op, noget. Lavet op til? Jamen, jeg ved jo ikke, altså normalt ikke også. Altså, hvis folk siger, hold kæft, hvor fik jeg meget fisse i lørdags, ikke? Nej. Så tænker man jo altid sådan, jeg har aldrig spurgt folk, hvor store de var, inden jeg fik det. Så jeg ved ikke, hvor meget fisse er. Men når man så alligevel ser, hvordan den operation er gået, så vil jeg sige, at der kan man da få en del allerede, altså på et one night stand. Ja. Eller, du ved, ja. Altså, der er meget. Så det er en mand, der har fået lavet, vil du sige, en for stor tissekone? Altså udenbart ligner det bare, at de har skåret den på tværs, og så kalder det skamlæber. Og han havde en ret stor ind til at starte med. Ja. Jo, det havde han. Ja. Og det har du simpelthen været, det har du været gift med, simpelthen? Jeg opererede, jeg kom til at køre på tværs med trukken der. Men, ja. Må jeg godt hoppe videre til Schuft der? Ja, det er dit program. Ja, det vil jeg altså gerne gøre. Fordi nu er vi over i en kategori, som er altså grotesk, kan man næsten sige. Ja, det lyder interessant. Køre en gaffetruk igennem øjnene på en kollega og i tissekonen på en kvinde. Ja. Det er jo, nej, tismanden. Så der er meget plads nu? Er der plads til en mindre... En fisk er nok. Det var det, jeg fiskede efter. Tror jeg godt, hun kunne trænge til, at den kom til at dufte lidt rigtigt. Kan vi snakke om noget andet end... Det lyder jo helt grotesk. Men vi har lige hørt en historie om en arbejdsdag, hvor man kommer til at dræbe en kollega. Ja. Sindssyg arbejdsdag. Og det lyder det jo, lige i går. Det er lidt sindssygt jo. Men det lyder også som noget, der ikke sker i de fleste jobs. Ja. Men sker det i dit job? Har du nogensinde mistet en kollega på en grotesk måde?
hvor du selv har stået for det. Altså nu, jeg er jo ikke som sådan kollega. Altså jeg er jo den en af de eneste ansatte i firmaet. Ja, vi var faktisk 80 en gang. Hold da kæft, 80 ansatte. Ja, det var vi. Nu er det kun mig. Ja. Og det var jo en voldsom dag, da vi ligesom kun blev mig i firmaet. Ja. Så det var måske lidt i samme boldgade. Men hvad så, fordi de blev fyret, eller sagde de op, eller hvad skete der? Nej, vi mistede 80 kollegaer på Samsø Festivalen. Og der havde vi altså forhandlet nogle mennesker til den festival, og vi skulle så hele firmaet ud og kigge. En firmafest, kan man sige. Ja, en firmafest. Og det går så hverken værre eller bedre, end at det kun er mig, der vender hjem med færgen. Nej. Ja. Så du mistede 80 kollegaer. Må jeg høre... mister 79 kollegaer. Det kunne være interessant for folk, der lytter til det her show og til publikum. Ja. Hør, hvordan mister du 80 publikum? Det kan du sgu da regne ud. Kan jeg det? Kan jeg ikke det? Ja, det kan jeg da regne ud. Det kan jeg da regne ud. Det kan du da regne ud, Brim. Get! Prøv at se, 80 mennesker fra et... 79 mennesker, vi var 80 til at starte med. Vi mistede 79. Mister dem på Samsø Festival. Jamen, det kan godt være, det bare er mig, der er langsom. Men er der nogen i publikum, der har et bud på, hvordan man kan miste 79 ansatte på Samsø Festival? Nej, det er der heller ikke. Klassikeren. Hvad siger du? Nej, ikke. Sorry. Nej, der er ingenting. Jamen, altså, det var jo... Det var under en forfærdelig storm. Og der var jo, det var jo samtidig med, at Birthe Kjær optrådte på Samsø Festival. Nej. Ja. Altså, var det i år eller hvad, så siger du? Ja, nej, det var for 3 år siden. Ja. Og Birthe Kjær optræder, og så sker det hverken værre eller bedre end... Der er jo et frygteligt stormvejr, der simpelthen river stor scene i vandet. Sejler Birthe Kjær afsted med band på vej mod Sjælland. Scenen lægger sig ned som en flåde, og der sejler Birthe Kjær derudaf. Det er det jo en vanvittig historie. Ja, det er også fordi hun spiller den knaldrøde gummibåd. Det er jo fantastisk. Og publikum tror det er en del af showet. Og de spiller videre simpelthen. Og de spiller videre på vej mod Kalundborg eller hvad? Ja, på vej mod Kalundborg. De driver altså i den retning der. Og der ser vi jo på et tidspunkt altså det her fantastiske dansktopbands der forsvinder direkte ud i Kalundborg. Ude i horisonten simpelthen. Ja, direkte ud. Og med det også vores indtjening fra festivalen, fordi det var jo også der havde solgt Birthe Kjær. Nå, for den, ja, det var det. Ja. Til den festival, og der slår vi sten, sagt papir om, hvem der skal svømme efter floden og redde bandet i land. Og der taber mine 79 kollegaer, altså. Så, det var en vanvittig forestil dig, en helt scene, der sejler afsted. Mod Kalundborg. Mod Kalundborg. Og hun fortsætter med at synge, og bandet spiller. Hun fortsætter altid. Der er intet, der kan slå hende ud, Brian Mørk. Hun fortsætter. Og det eneste, der kan redde, det er jeres firma simpelthen. Ja. Og du spiller med 79. Jeg spiller sten, saks, papir med 79 kollegaer, og de taber alle sammen. Og så svømmer de efter. De må kaste sig i bølgen, som, altså, og svømme mod floden som en flok sultne marsvin. Ja, ja. Kommer de altså i en stime. Og når også floden... Når helt til floden. Ja, nogle af dem når floden. Ja. Der er cirka måske en... Det var en fantastisk syn. 79 mennesker simpelthen, der var. Ja, som kaster sig i vandet. De bølger blå, ikke? Ja, fuldstændig uden at tage vare på liv og... Eller lemmer. Og sikkerhed og lemmer. Ja. Og man kan jo sige, eftersom jeg er halv fisk, burde det nok have været mig. Men det er... Der vælger jeg altså at trække chefkortet og sende dem i bølgen i stedet for. Vi må spørge, hvad hulen er så grunden til, at de alle sammen mister livet? Hvad jamen det er, at de forsøger at kæmpe sig op på floden med Birthe Kjær. Jeg tror, det er fans. Og hun får jo værfet en del af dem hun i vandet igen. Hun sparker dem tilbage i vandet igen. Sikke en oplevelse, mand. Hold da kæft. Ja. Ja. Det er lige før, jeg vil sige, den må overgå din historie, for det er jo 79 kollegaer, der mister livet på en dag. Ikke engang på en dag, på en enkelt time eller noget. Så det er jo en mere vanvittig historie end din, vil jeg sige. Ja, bortset fra, at du ikke har fået spurgt ind til min formiddag. Jamen, det vil jeg gerne gøre nu. Hvad skal der så om formiddagen? Og er det før eller efter den anden historie? Jamen, det er jo så i dag, jo, kan man sige. Når det var i dag, det skete? Ja. Jeg likviderede 81 mennesker. Så det er faktisk en vildere historie. Specifikt 81 mennesker, ja, simpelthen. Ja, hold da kæft. Ja. Og det var på arbejde, simpelthen. Ja. Ja. Jeg ringer alle op, der nogensinde har været til Brian Mørk Show. 81 mennesker. Ja, hvad gjorde du så? Nej, det var for sjovt. Ja, det var bare en joke og pjat, ja. Men det tager jo sgu da sådan 75 minutter at sejle fra Samsø til Kalundborg. Ja, hun var kun booket til 30. Hvad gjorde hun så, da hun opdagede, altså, hvad situationen var?
Jamen, så begyndte de at ro, ikke? Altså, så fremdrog de jo instrumenter, og sådan en god bas, den kan jo altså godt tage fra, ikke, når man er på vej mod Reersø. Ja, især hvis man skal sejle mod strømmen, det er derfor, det hedder en kontrabas. Ja! Men jeg havde jo egentlig tænkt mig at forberede en masse spørgsmål om, hvordan det var at være sådan en langturstruckerchauffør. Men det synes jeg nu, at det vil jeg... Det er jo helt ved siden af, jo. Nej, ikke helt, fordi vi har fået et fjernlærer. Hvor fjernt er det? Det kommer an på, hvad man synes. Altså, jeg må da indrømme, fordi at når jeg er ude i Høje Tostrup, jeg får at vide, at den skal ned til søjle 29, ikke? Så for eksempel her den 12. Så står jeg så med en palle krudtugler. Er det en øl, der hedder krudtugler, eller hvad er det? Eller er det slik? Det kan godt være, men det her, det var sådan en børnehaveklasse. En hel palle børnehaveklasse elever. Krudtugler, synes jeg, ja. Det var. Og så... De kommer altid på paller. I hvert fald ude i Høje Tostrup, det er noget med normeringen. Så får jeg at vide, at den skal bare til Kuala Lumpur. Hold da kæft, Kuala Lumpur? Ja. Hvor er det ligger henne? Ja, det vidste jeg kraftigt med, ikke? Fordi jeg har højst kørt til søjlen 29 til dato. Ja, ja. Men vi har så fået et fjernet af Kuala Lumpur. Hvad kalder du det? Kuala Lumpur. Hvad kalder du det? Kuala Lumpur. Lumpur. Altså, derfor ikke kunne finde Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Okay, men så derfor endte jeg i Australien. Jeg skulle have været i Kuala Lumpur. Ja. Eller nu bliver jeg helt i tvivl om, hvor det var. Kuala Lumpur. Summer så meget, min truk, den kører 12 km i timen. Og jeg sætter mod Kuala Lumpur. Ja. Med 14 krudtugler på. Ja. Var det historien? Jamen, jeg har ikke sagt, der var en historie. Ja, du sagde, der skete noget vildere om formen. Nej, det var... Det var en anden historie, det var en løgnhistorie. Nej, det var for sjov, ja, det var fordi, han havde dræbt 79, og du sagde, det var en vildere historie, end at dræbe benen. Nå, men, det... men jeg vil så sige omvendt, at hvis det er 79, der selv har hoppet i vand efter Birte Kær, modsat en, der bare er skudt og skide, så ved jeg da ikke her sådan... Altså, hvem er det mest synd for? Ja, ja, det er rigtigt. Folk, der prøver at redde Birte Kær, eller... Ja, folk, der på andre måder... Prøv at undgå, at lort bliver lukket. Det jeg gerne ville have spurgt dig, men som jeg ikke kan spørge dig om nu i teknisk, det er, at du er ude på de mørke landeveje og kører meget ensomt, om det bliver ensomt. Men det gør det vel ikke, hvis du er på et lager. Nej, det kommer an på, hvor meget man skal arbejde over. Ja. Men er det et ensomt job så? Nej, altså jeg vil sige, altså, tak fordi du spørger. Og jeg synes måske nogle gange, at de spørgsmål kommer godt sammen for sine kollegaer. Jeg synes godt, det kan blive lidt ensomt nogle gange, hvis man kører sådan søjle til søjle og... Ja. Og bare for at vide, at nu kommer leverandøren fra Arla, og sådan, når man får fortalt dem, at vi har ikke noget kølerum og sådan noget der. Men ja, så ja, jeg prøvede faktisk at tage mit eget liv i sind. Nej. Ja. Det gjorde du vel ikke? Jo. Det var en frygtelig historie. Nej, for den lykkedes jo ikke, kan man sige. Må jeg spørge helt... Vil du gerne have haft det lykkedes, eller hvad? Nej, jeg er super glad for, at du er her. Jeg er glad for, at du ikke har mistet livet ved egen hånd, men må jeg spørge... Jeg skal jo lige sige, at hvis man sidder derude med selvmordstanker, så kan man ringe til livlinjen på telefonen. Det skal man altid gøre. Telefonen, Må jeg spørge, hvis det ikke er for usmageligt... Man kan også lige meget med at sige nummeret, fordi hvis man er helt ude at ringe, så kan man ikke huske, hvad det er for et nummer, man hører i Brian Mørk Show engang. Altså, så må man google det jo. Jeg er også ked af, hvis man hører Brian Mørk Show og flygter på selvmord. Det er ikke det, der er meningen med Brian Mørk Show. Det er ikke det, der er meningen, men man ved jo ikke, hvad der er meningen. Altså, jeg læste engang Stig Tøftings selvbiografi, og der er ikke sikker på, at det var det. Men det er gerne vil høre om. Og hvis det ikke er for usmageligt at spørge, hvordan prøvede du at begå selvmord? Jamen, nu ved jeg ikke, om du kan se, hvordan min øjne sidder ude på mig. Jo, men kan du prøve at forklare det? Fordi som sagt, publikum her kan jo se det, men lytterne hjemme kan jo ikke... Jamen, jeg prøvede på at køre gaffeltrukken, du ved, lige ud. Ja. Og så og den kan jo kun køre ikke så hurtigt. Og jeg kan jo 12 km i timen. Jeg kan løbe 18 i sprint. Ikke? Så jeg tænkte, den kan jeg godt overhale. Og så stillede jeg mig ud foran den. Så du satte den til at køre, og så løb du ud foran den simpelthen? Ja, så omkring søjle 5, så overhælder jeg den. Mm-hmm. Og der skal jeg tage en beslutning her i livet. Vi er lige i gang med at snakke om et selvmordsforsøg. Jeg løber ud foran, og så siger jeg, fanden tage det. Fanden tage det. Fanden tage det. Ja, og så råber min chef, hvad mener du? Du, det er dig, der skal tage det. Du er ansat til det, mand. Ja, du, og gaffeltrun kommer til dig på, ikke? Til dig. Du skal tage den. Det står, hun roer og skriger med min ansigtskontrakt i hånden. Og hun har ikke forstået, at jeg mener livet. Livet det store, i det store hele. Altså, hvis man går op i helikopteren. Det har hun ikke fat i en skid af. Så hun siger, at du må selv tage det. Og så tænker jeg, ved du hvad, det her liv, det er ikke værd at leve. Så jeg lader den bare køre ind i mig. Gaffeltrun kommer med 12 km i timen. Ja. Og kører 1 liter. Jamen, jeg har 20 sekunder til at overveje situationen. Ja. Men den rammer dig med fulde 12 km i timen, simpelthen. Ja, det gør den så. Ja, hvad sker der så? Ja, den rammer så desværre kun det ene øje i min situation. Ja.
Og det mister du ikke livet af, kan man sige. Hvorfor noget? Det mister du ikke dit liv af. Ikke andet end værdien og... Wow. Jeg sidder og kringer ud med et liv. Hvem var der, sagde wow? Hvem, må jeg ikke spørge så? Hallo? Jeg er 18 års jubilæum i dag. Jeg sidder her og fortæller om skældsættende situationer i mit liv og mine øjne. Men har det været dit laveste punkt? Mit laveste punkt? Nej, det er kraftedeme da det her, når jeg sidder og fortæller om det, og der er en af dine publikummer, der siger wow med det hele. Vil du være, Brian Mørk? Nej. Det er også dit ansvar, det her. Jamen, jeg er enig med dig. Okay. Hvad vil du gerne have, jeg gør ved det? Ja, så må du sgu det. Hvad vil du gøre? Det er sgu dit program. Nej. Så gider jeg sgu ikke fortælle om, hvordan jeg ellers har prøvet at begå selvmord. Hvis det skal være sådan. Har du prøvet på andre måder? Nej, men jeg skulle da prøve at spise oliven. Det var tættere på. Har I smagt det lort? Du ligner en, der gerne vil sige noget. Hvad vil du sige? Altså det er jo... jeg synes jo aldrig, at man skal tage den vej. Det gør det jo smager. Det skal man jo ikke jo. Hvad? Nej, hvad? Skal man ikke gøre noget? Nej. Aldrig. Aldrig nogensinde. Aldrig, siger du? Nej, det gør det svære at sælge. Jamen, det er så mange mennesker, som jeg har stået med, som har været i den situation, som er... Så er de kommet ud til kunden og blevet sendt tilbage igen, og de har klaget. Aha. Men de har bare ligget der. Så du har sendt folk ud til... Du har solgt mennesker? Ja. Og så har de begået selvmord? Selvmordstruede mennesker. Nej. Altså, jo. Det har du vel ikke gjort? Jo. Ja, ja. Hvem rækker efter selvmordstruede mennesker? Jamen, det er jo polterabner og... Det kan være forskelligt. Det kan være en konference og sådan noget. Det er jo, det kan være fora. Der rækker efter selvmordstruede mennesker. Så er de konference, tænker vi skal også lige have det lidt hyggeligt. Her til sidst, vi skal lige se nogen, der ikke har haft det lige så forfærdeligt som os de sidste 4 timer. Aha. Og så får de et selvmordstruede mennesker ud. Men hvad er det så, de ringer og klager over? Er det, fordi folk er døde, når de ankommer? Ja, det er jo typisk. Typisk på vej til arrangementet, ikke? At de så vælger at sige, nej, ved du hvad, det bliver ikke i dag. Så de begår selvmord på halvvejen? Ja. Hvordan kommer de frem? Jamen, der, altså, vi er jo... det er jo Uber. Så du har mange gange været ude for, at der er nogen, du har sendt ud, begår selvmord i Uberen. Ja. Og kommer døde frem. Ja. Og så ringer folk til dig, helt utilfredse med det. Ja, helt utilfredse. Ja, ja, ja. Der skete ikke noget. De lå der bare. Ja. De lå der bare, efter de var blevet slæbt ind. Men har du medfølelse for det? Har du haft nogle mørke kapitler i dit eget liv, hvor du har været nede? Det vil jeg da sige. Det har jo alle mennesker har jo haft dyk. Ja, det hører jeg. Sige. Ja. Ja. Jeg var utilfreds med operationen i nogle år. Fiskeoperationen. Ja, fiskeoperationen. Ja. Når jeg kiggede mig selv i de meget lave spejle, jeg havde installeret derhjemme, så kunne jeg jo godt se, at der var måske ikke mange ligesom mig. Og så føler man sig jo alene. Ja, ja. Det kan forestille mig, ja. Så det er jo... nu vandt jeg igen! Men du har aldrig været så langt nede, Ivar. Hvad har du gjort, når du har været helt dernede i kulkælderen? Hvad har du så gjort for at samle dig selv op igen? Ja, så har jeg jo altså gået til forskellige sportsgrene, hvor jeg kastede mig over. Det er sådan noget, der får humøret op. Ja, det kunne det være. Det kunne være. 47 centimeter høj. Ja, stangspring. Så når man ser verden i den højde der, så er det dejligt at komme lidt op. Ikke? Ja, ja, ja. Så det har jeg gået til i mange år. Ja, hvor mange år er det? Ja, det har jeg gået til. Det er jo på 5. år nu, jeg går til stangspring. Det har hjulpet dig til. Hvor højt kommer du op, når du er over stangspring? Hvor højt op vil du sige, du er oppe? Jeg kommer op i... Hvad er rekorden? Det er... Ja, verdensrekorden. Nej, din rekord. Min rekord. Ja, men det er jo oppe omkring 6-7 meter. Og det er stadig ret højt. Ja, det er over verdensrekorden. Hold da kæft, ja. Stangspring er én ting. Hvad ellers? Andre sportsgrene, jeg prøvede. Det gik jo ikke. Så er jeg jo stillet op i Tour de France et år. Du stillede simpelthen op. Hvordan gør man det? Jeg stillede op. Jeg kom jo bare derned, og så forsøger jeg at mingle ind. Og se om jeg kan ubemærket kan køre med i feltet. På en meget lille bitte cykel. På en meget lille bitte cykel, ja. Sidder man der, men altså, det er jo ikke, det er jo svært ikke at blive lagt mærke til. Ja, hvad er det? Fordi jeg tænker, der er jo ret mange i sådan et starterfelt. Ja. Hvor mange kan der være der i starten? Der er måske, det er jo måske 185 til start. 185, det er jo grandvoksne mænd på grandvoksne cykler, ikke? Ja, det er jo... Og så du har en lille, er det en børnecykel, sådan en lille? Det er en lille, det er en specialkonstrueret cykel, som jeg selv har bygget. Så det er en racercykel simpelthen. Og det er en lille bitte racercykel, ja. Mm-hmm. Men hvad sker der så, når du overhovedet starter? Jeg når at starte. Jeg kommer faktisk også meget godt op af første stigning, hvis jeg selv skal sige det. Hvad er meget godt?
Jamen, det er jo, jeg er jo med i udbryderfeltet. Hold da kæft. Ja. Det var meget stærkt, de små ben der, var. Ja, det kører hurtigt, og der er jo altså, der er jo op at køre lige op med de bedste. Nej, det kan det. Ja, det i Tour de France. Men hvorfor så, er det? Hvad sker der så? Jamen, så bliver jeg jo opdaget ude på ruten. Ja. Der jeg ligger der på min lille cykel, og jeg tænker, du er ikke med i feltet, og så bliver jeg altså kørt af vejen. Så det er simpelthen de andre kører, der ja. Ikke vil have, du er der? Ja, der kommer en gaffeltruk på et tidspunkt, der vælter. Og vælter mig, og så er jeg altså ikke med i det, men jeg kommer jeg er virkelig glad for, selvom du har været helt ned i koldkælderen, så har du formået at løfte dig selv ud af det her moras, ja. du har været i nogle gange. De må tro, vi er hjernedøde i udlandet. Altså de to gange, der er en dansker, der er blevet pillet af turen, så er det kyllingen og fisken. Dyrker du sport, må jeg spørge dig? Ja! Nå for hulen, hvad er det for noget idræt, du er glad for? Jeg går til elitesport. Du går til elitesport? Ja, det er det eneste, jeg gider. Jeg gider simpelthen ikke det der med at spille hyggeplan der. Nej. Jeg tænker, jeg har spillet Superliga sidste år. Superliga, det er fodbold? Det er fodboldsport. Ja? Ja. En bestemt klub? Jeg spillede for FCK. AFCK? Ja, nej, FCK. Nå, FCK. Men jeg kan ikke så godt lide fodbold, så næste år så vil jeg prøve noget andet elitesport. Så starter jeg til Formel 1, tror jeg. Men du startede simpelthen som elitesportsmand? Ja. Hvordan gør man det? Jamen, det er jo ved, at ligesom når man betaler kontingent, så siger man, at så ringer man og spørger, om de har plads på holdet og sådan. Men det havde de vel ikke, tænker jeg? Jo, altså, det har de altid. Var du med i mange kampe? Det er ligesom, at man skal have plads i en børnehave. Man skal bare ringe nok gange. Hvad var din position på banen? Jamen, jeg spillede højre midt. Ah. Ja, skulle lige tænke, om der var noget, der hedder det? Jeg løb mellem højre og midt. Ja. Var du med i mange kampe? Jeg spillede 4 kampe. Hold da kæft. Ja. Elitekampe? Elitekampe i Superliga. Det var dog utroligt, man. Det var de første 4, så det er lidt svært at huske. Ja. Ja. Men jeg kan egentlig godt lide at spille sport. Altså, det startede jo faktisk i kolonihavn, men vi spillede bob mod hinanden. Ja, bob? Ja. Og det synes jeg var skide hyggelige aktiviteter. Ja. Men på eliteplan? Jamen lidt, altså vi brugte kartoffelmel og sådan noget der, så hvis ikke en glæder ordentligt, så gik det godt også noget, men så var der bare lidt et år, hvor min morbror, han havde fået taget noget kokain med i stedet. Nej. Nede i kolonihaven simpelthen, ja, på bobpladen. De glæd fint, men det gjorde vi andre altså også, da vi havde ryddet op. Ja. Så stoppede den leg. Men så var det, jeg fik smag for elitesport. Ja. Og jeg kan ikke spille dart. Det er der ikke nogen mennesker, der kan. Dart, det er der ikke så mange, der ved, men det er jo ren held. Også helt op i rækkerne. Men hver gang man rammer, så man skal bare få til at lide, ligner det var med vilje, men alle ved godt, det var det ikke. Jo, det er sindssygt svært at ramme den der lille plet der. Ja. Så dem, der er mest heldige, de bliver de bedste i verden der. Ja. Har du nogensinde ramt noget med vilje i dart? Er der nogen, altså... Jeg har aldrig ramt noget i dart overhovedet. Jeg finder en gang med skiven, det. Har du ramt skiven, har du ikke det? Ja, jo, det tror jeg, mener jeg. Det kan måske... Men må jeg spørge om noget helt andet så? Når du har været nede i koldkælderen på den måde, som du har, er det, fordi du ikke har noget derhjemme? Du siger du selv, at du har været gift med din chef. Ja. Og det er slut nu? Det er slut nu. Ja. Har du så ikke har du fundet en ny? Har du en kæreste? Har du nogen dater, du? Jeg dater på livet løs. Ja. Jeg har et harem. Hvad mener du med, at du har et harem? Ja, det er, fordi jeg fik jo smag for det der med meget fis. Men hvis man så finder nogen, der ikke har så meget hver især, så må man jo have flere. Så fordi den ekskone havde en, der var kæmpestor? Altså, det er en forholdsværende tidsmand. Ja, det er jeg med på. Så hvis jeg skulle have det, hvis vi for eksempel havde seksuel omgang i 3 kvarter, så havde jeg fået ret meget. Aha. Og det skulle så begynder lige at gange op. Så for dig er det vigtigt mængden, simpelthen? Hvor meget? Ja. Jeg kan godt lide at få meget. Ja. Må jeg høre dig? Hvad med dig? Er du gift, eller dater du, eller har du kæreste? Jeg er gift. Aha. Jeg er gift. Ja. Med? Med min kone. Ja. Hvad laver hun til daglig? Hun er jo også vandsportsudøver. Også vandsportsudøver. Ja. Hun spiller polo. Aha. Vandpolo. Ja. På professionel plan. Ja. Og vi har været gift i snart 35 år. Hold da kæft. Ja. Nej. Og det går rigtig godt. Ja, det går fint. Aha, det går fint. Det gør det. Helt fint. Har I børn sammen? Ja, vi har 3. Nej, hvad hedder de? Ja, nå, skal du også have navne på dem? Ja, de hedder König og Sleipner og Jens. Ja. Ja. Hvad hedder de kone?
Hun hedder Frida. Nej. No, ja. No. Hvordan har hun det med, at du er en fisk? Jamen det... Og er 47 cm høj. Ja, det var noget af det, hun blev tiltrukket af. Det var sådan vi mødte hinanden. Faktisk, det var jo allerede planen fra starten af. Der nævnte jeg det jo for hende, og der sagde hun, jamen det er jo lige mig. Nævnte du det for hende? Jeg nævnte det for hende, at jeg har tænkt mig, på et tidspunkt, det skal du bare vide. På et tidspunkt skal du bare vide. Det, du gifter dig med, det er en mand, der har tænkt sig at blive en fisk på et tidspunkt. Vi skal tage det bryllupsbillede nu, for det er lige pludselig. Ja, lige pludselig. Lige pludselig. Men der havde du fint med, hun havde været i vandet hele sit liv, jo, så hun er jo vant til de skabninger. Ja, ja. Men vil ikke i ægtesækken som sådan, kan man sige. Nej. Er dine børn blevet normalhøjde? De er normale, ja. Alle børn er normalhøjde og ser normale ud. Og de har selvfølgelig også fået at vide, hvis du på et tidspunkt gerne vil være en fisk, så skal du bare, ja, så skal du bare kaste ud i det og blive en fisk. Selvfølgelig, ja, selvfølgelig. Ja, du kan være, hvad du vil jo. Nå, men sådan, her hvad siger deres kammerater over i skolen, når du er med til forældremøde? Hvad de siger? Ja, hvad siger de til, at deres far er en fisk? Ja, men altså, de siger jo ikke så meget, men det er jo et helvede. Nu er man begyndt at have fluer med jo, og forskellige former for blink, for at snøre mig. Ja, det bryder jeg mig ikke om. Det bryder jeg mig ikke om. For at snøre dig. Ja. Må jeg høre på falderæbet spørge, hvis man sidder derhjemme og er en lille dreng og en lille pige, der godt tænker sig at blive trukfører. Ja, det kan bare blive. Eller som trukker, som du kalder det, trukker. Ja. Hvad er der et godt råd der? Find en god playlist. Dagen er lang. Kan du nævne de fem øverste numre på din playliste? Bo den andre. Skal du også have de sidste fem? Ja, hvis det er fire bare. Jeg har fem numre, men jeg vil sige, jeg laver den der, hvor jeg bare sætter den på, den kun skal spille den ind. Så det er på repeat, Bo den andre på repeat? Jeg meget Bo den andre. Ja. Også derfor er jeg endelig selvmordsforsøget. Men så er der Rock Casino. Nå for søren. Ja. Hvad for et nummer med Rock Casino? Ja, det med indianer. Er det indianer? Er det Rock Casino? Det ved jeg ikke. I hvert fald indianer. Ja. Ja. Og så er der jo Kim Larsen der. Ja. Ja. Aha. Og så kan jeg egentlig godt lide Høre ud af kontrol. Med Fuckboy. Ja. Ja. Og det bedste... Vil du hvorfor? Nej, hvorfor? For jeg er en fucking fuckboy. Ja, du er en fuckboy, ikke? Ja. Ja. Men det er nummer, du hører allermest, der er på toppen. Hvad er det? Det er den norske nationalhymne. Jeg vil ikke engang spørge, hvorfor. Hvorfor ikke? Hvorfor er det den norske nationalhymne? Jeg aner det simpelthen ikke. Nej, nej, tak. Jeg er glad for, at jeg ikke spurgte. Jeg kan spørge dig om det samme. Hvilken betyder det, at du godt kan tænke sig at blive det, du kalder menneskehandler? Ja, så jeg kalder manager eller booker. Ja. Hvad er så et godt råd? Så skal man være menneskekælder. Ja. Det er meget vigtigt. Aha. Meget vigtigt. Man skal kende de forskellige typer. Aha. Så det gælder altså om at se en masse reality. Nå, for fjernsyn. Der er alle mulige typer med i reality-fjernsyn. Og så kom for mig altså også se den del, som er sværere at sælge. Ja. Og så kan man altså starte der, og så se en masse reality. Hvis du kigger på publikum det allersidste ting. Hvis du kigger på vores publikum nu, og tænker, i det her lokale, hvem i det her lokale kunne du sælge? Jeg kunne sælge dem alle! Nej. Jo, wow. Det kunne jeg. Jeg kunne sælge dem alle. Ja. Nogle specifikt, du tænker på? Jamen altså, jeg må jo se, jamen der sidder jo der sidder et par herrer deroppe. Jeg tror de ville være gode faktisk at have med. Jeg tror måske de kunne, måske kunne de indgå i firmaet. Se ud til at være nogle stærke svømmere. Tag med på festivalen næste år. Ja. Nå, det vil jeg så forstå, at I ikke gør. Men jeg kan fortælle begge to, tak fordi I begge to kom. Vi har ikke mere tid desværre. Det var super spændende at høre om jer. Jeg skal i retten snart. Jeg har lige dræbt det menneske. Ja, det hørte jeg noget om. Men det var et uheld jo. Det var manddrab, er det korrekt? Jo, men, men det er nødt til, at de har snakket om det. Man skal lige rette den, det er du ret i. Det er jo ikke sindssygt uaksomt, hvis du kaster lukkumsrulle efter. Jeg ved ikke, hvad paragrafen hedder, men jeg er sikker på, at den findes derude. Ja. Det er mere uaksomt, ikke at gribe dem. Det må man sige. Og det er faktisk også ret aksomt, der går op i, hvor meget folk skal skide. Det er i hvert fald mere uaksomt at være den, der tager det sidste uden at fylde op. Det var fuldstændig ret i, men jeg prøver. Og det har jeg tænkt mig at sige i retten. Giv et kæmpeste hånd til en menneskesmugler, en menneskehandler, og en trukfører, og uden nogen grund, Jacob Wilson og Heino Hansen. Giv mig en hånd. Tak. Du har lige lyttet til en lytbar podcast. Vi håber, du har lyst til at lytte til nogle flere.